Grunden til, at vi valgte den her robot, det er fordi, at GoPal'en kræver meget mindre plads end traditionelle AGV'er med gafler foran, da den kan dreje med sin egen akse. Robotten opsamler data i form af, hvor mange ordre den har kørt ud på vores palletteringsanlæg, hvor langt den har kørt, hvor lang tid den har kørt. Dataen er med til at give os et direkte billede af, hvor meget transport har vi egentlig fra produktionen herud til palletteringsanlægget. I øjeblikket oplever vi, at robotten den kører et sted omkring 12 km på en god dag. Det er 12 km, en operatør han ikke skal stå og bruge tid længere. Her kan operatøren så blive sat til at passe en maskine i stedet for. Robotten mindsker faktisk risikoen for ulykker, og den har jo altid øje på sin omgivelse. Den kan se 360 grader. Det kan et menneske ikke. Den er hele tiden opmærksom, hvor at du kan godt have operatører, der måske har tankerne et andet sted. Til dem, der holder sig tilbage, fordi de tror, det er en kompleks operation at få implementeret sådan en robot her, der vil jeg sige, at det er forholdsvis simpelt. Det er minimal gulvplads, der skal bruges, og der skal ikke fræses noget ned i gulvet, eller påsættes tape eller andre ting. Planen er helt sikkert, at vi skal have flere af de her robotter, fordi at vi ser en kæmpe gevinst i at kunne frigøre tid fra operatørerne, og dermed øger vi vores produktionskapacitet.